Solen er vores kilde til energi. Den giver varme til hele solsystemet. Når en solstråle rammer jorden, bliver strålens energi til varme. Varmen stråler ud fra jordens overflade, ud i atmosfæren, hvor den møder blandt andet vanddamp og CO2. Det er drivhusgasser. De kan optage varme og igen sende varmestråler ud. På den måde bliver noget varme sendt tilbage til jorden, mens resten forsvinder ud i rummet. Det kaldes drivhuseffekten. Drivhuseffekten gør, at vi har et behageligt klima. Hvis vi ikke havde drivhusgasser som CO2 i atmosfæren, ville al varme forsvinde ud i rummet og forvandle jorden til en stor snebold. Det skete for 250 millioner år siden, hvor næsten alt liv på jorden uddøde. Men når der kommer flere drivhusgasser i atmosfæren, fordi vi udleder en masse CO2, så slipper der mindre varme igennem atmosfæren, og der bliver varmere på hele jorden. For meget varme betyder, at ørkenområder breder sig, isen smelter, og nogle steder bliver der for varmt for mennesker.